Hver dansker bruger ca. 115 liter vand om dagen, og vi er vant til, at der altid kommer rigeligt med rent vand ud af hanerne. Det skyldes ikke mindst de danske vandinstallationers høje kvalitet. Som brancheorganisation er det Tekniks vigtigste opgave, sammen med medlemmerne, løbende at diskutere kvaliteten af vores arbejde. I dag er rent drikkevand nemlig en langt større udfordring end for bare 20 år siden. Tekniks kampagne Sikkert Vand sætter fokus på en række forskellige VVS-tekniske udfordringer. Det drejer sig om sikkerhedsventiler, tilbagestrømningssikring, korrekt isolering af installationer, legionellabakterier, materialevalg og korrosion og udfordringer ved vandbesparende foranstaltninger. Det stiller højere krav til installatøren, som skal være stærk på især tre overordnede områder. Han skal have et grundigt kendskab til det komplekse regelsæt, der gælder for moderne vandinstallationer. Han skal have en grundig viden om, hvordan vand opfører sig i kontakt med et stigende antal nye materialer og produkter. Og så skal han selvfølgelig have den faglige praktiske viden om, hvordan man sikkert og effektivt udfører installationsarbejdet. Seniorkonsulent Leon Buhl fra Teknologisk Institut er selv uddannet installatør, fra dengang mængden af regler var til at overse. Når vi taler om normer og regler på vandinstallationer og udførelse af vandinstallationer, så er det sådan, at der gennem siderne har været rigtig mange forskellige normer og standarder. Jeg står her med en rigtig gammel en fra 1962, den anden anvendte jeg, da jeg læste til gas- og vandmester i 1975. Det er en lille, meget lille, tynd bog, som er ganske simpel, og man kan måske sammenligne den lidt med Grønspættebogen, hvor det var, at alle de gode ting, som man skulle huske og som man skulle lære, at de stod i, men, men, der er ikke ret meget i dem. Det, jeg står med her, det er en stor del eller en lang række af de normer, standarder, man er nødt til at have, når det er, at man er VVS-installatør. Årsagen til, at der er kommet flere regler på VVS-området, det er, at der kommer mange flere nye materialer og komponenter, som gør, at det er mere kompliceret i dag at lave VVS-installationer og vandinstallationer. Og det er sådan, at man simpelthen er nødt til at lave løbende nye regler og anvisninger på, hvordan det er, at man skal udføre de forskellige dele, når det er, at der kommer nye materialer og komponenter. Det stigende antal af forskellige komponenter og materialer, der er på markedet, og som man anvender i sin vvs installationer og vandinstallationer i dag, betyder, at man som installatør skal være meget opmærksom på, hvad det er for nogle materialer, hvad det er for nogle komponenter, man anvender. Hvis man går hen og får blandet tingene, eller hvis man går hen og anvender tingene forkert, eller på den måde, eller en anden måde, end dem, som øh, fabrikanten har anvisen på, jamen så er det sådan, at så kan man lave store fejl, og så kan man gå hen og lave nogle ganske voldsomme vandskader, eller køber risikere, at folk bliver syge. VVS-installatøren i dag er altså en videnshåndværker, hvis kompetence ligger langt ud over den traditionelle faglighed med at bukke og samle rør. Udover det stigende antal regler og normer, så stiller markedet i dag også krav til VVS-installatørens teoretiske viden om f.eks. vandkemi og korrosion. Det understreger en af landets førende eksperter på området, Asbjørn Andersen fra Force Technology. Der er sket en rivende udvikling inden for materialer til vandinstallationer. Går vi tilbage til 1980'erne, så brugte vi næsten udelukkende kårerør og galvaniserede stålrør, som det, jeg har her. I dag bruger vi nogle andre materialer. De galvaniserede stålrør kan ikke holde på grund af den måde, vi bygger installationer på. og Vi bruger rustfri stål og plast, og vi har et utal af forskellige samlingsmetoder, som vi ikke kendte før i tid. I dag sparer vi på på vandet, og det er der god øh, i, det er der rigtig god fornuft i. Vi sparer på vandet for at spare penge, men vi sparer også på vandet, fordi det er en knap ressource. De galvaniserede stålrør, de kan ikke særlig godt lide, at der er lille vandgennemstrømning. De vil gerne have masser af vand, så de kan danne gode belægninger. Her kan man se et eksempel på et rør, hvor belægningerne er blevet store og volumøse, fordi øh, vandet ikke har løbet særlig hurtigt. Og, og det er ikke hensigtsmæssigt i en VVS-installation. En af de væsentligste ting, man skal være opmærksom på, når man er installatør i dag, det er, at det ikke er ligegyldigt, hvor man bruger materialerne hen. Hvis jeg sætter en ventil op af et materiale i for eksempel Aalborg, jamen, så kan det godt være, at den er velegnet til at bruges i det her område. Men hvis jeg øh, næste dag har en opgave i Aarhus, og så bruger den samme ventil i kontakt med, med de samme materialer, så kan det være, at det er problematisk. Den rivende udvikling, der har været inden for produkter til VVS-installationer, har gjort det mere kompliceret for VVS-installatøren at lave installationer. Og især når vi taler om korrosion, er der dukket nye problemer op, som vi ikke havde før med de gamle rørmaterialer. Og det er ikke fordi, at de rørmaterialer, vi bruger i dag, de er dårligere, fordi faktisk er både plastrør og rustfri stål væsentligt mere bestandige end de galvaniserede stålrør, som vi brugte før i tiden. Det er fordi, at når vi samler materialet med vores fittings og vores ventiler, så opstår der øh, nye problemer. Fordi ventiler og materialer, der sidder i fittings og primært messing, oplever noget helt andet, end det gjorde dengang, det sad i kontakt med de varmeforsinkede stålerne. En installatør, der skal bygge en ny vandinstallation, han har brug for at kende vandkemien. Og vandkemien, den kan han få oplyst hos vandværket. Og hvis der er nogle særlige forhold øh, omkring vand og korrosion, som han har brug for at søge øh, mere viden om, så kan han for eksempel tage fat i SBI-anvisning nummer 227, som giver forklaring på, hvordan øh, vandkvalitet og korrosion hænger sammen i drikkevandsinstallationer. Vandinstallationer er med andre ord ikke en legeplads for glade amatører. Det kræver faglig indsigt og viden af arbejde som autoriseret installatør. Og risikoen for vandskader, når lægemænd skruer løsningerne sammen, er overhængende. Den seneste opgørelse fra forsikringsselskaberne viser, at der årligt er ca. 60.000 vandskader på danske bygninger. En betydelig del af disse skader skyldes klamphuggeri, udført af ikke-autoriserede håndværkere. Kunden skal derfor vide, at det kun er autoriserede VVS-installatører, der har den fornødende ekspertise til at etablere eller renovere vandinstallationer, uden at det går ud over kvalitet, sundhed og sikkerhed hos kunden. Den autoriserede VVS-installatør er garant for sikkert vand. Sikkert vand kræver god forstand.